Yes, god søndag. Jeg skulle til at se Netflix, så skrue ned for presenningerne, fordi solen skinner. Tænk mig, at skulle være en lille video om det der økonomisk krise og energikrise. Jeg er ikke så meget humør til noget i dag, men jeg synes, det er godt, der er kommet sådan en vinterhjælpspakke. Elafgiften er blevet nedsat nærmest mere end 70 gange, jo. Var nedsat fra 70 øre til under 1 øre, 0,8 øre. Så strøm er altså blevet billigere, men det hjælper jo ikke sådan grundlæggende på, at der er mange millioner, der ikke bare i Danmark, men over hele Europa, der får problemer den her vinter. Og det hjælper jo ikke så meget, at folk begynder at stifte en kæmpe gæld, som de ikke kan betale alligevel. Men der er mange, de har jo en. Hvis man får fjernvarme, der er opvarmet med gas, så er ens acontovarme jo del af en husleje. Så hvis man ikke betaler sin husleje med varme, så bliver man altså udsat til bolig. Så de mennesker, de skal selvfølgelig benytte den mulighed, også selvom de får en kæmpe gæld. Det er altså bedre at have en stor gæld, og så betale sin husleje. Så alle de mennesker skal faktisk gøre det. De skal simpelthen. De skal søge om med dem, som får acontoregninger på varme på 2-3.000 kroner om måneden. Fordi de kan få kredit på den der høje gas-fjernvarme, der kan de få kredit på. Så kan de i hvert fald beholde deres bolig, men så får de der så en kæmpe gæld. Det så kan være efter nogle år, så hvis det fortsætter mange år, så bliver det måske eftergivet, så laver de en ny ordning. Så er også de der energiselskaber, de er hvor man lukket alle deres telefoner lukket de i fredags, fordi der er så 10.000 vis af mennesker forsøger at ringe nu. Men det er klart, de der energiselskaber, de ved jo lige så lidt som alle mulige andre der, hvad der sker med den ordning. Det tager jo så sikkert mange måneder før man kan ringe, og den ordning virker der, fordi de skal jo have refunderet pengene på en eller anden måde. Det er jo nok noget, der folk kommer til at virke næste forår eller sådan noget. Så det er jo ikke noget, der kommer til at hjælpe nu her, de næste par måneder her. Så der er jo nogen, der kommer seriøse problemer jo, fordi altså, jeg bor i sådan en lille lejlighed, hvor der så heldigvis der er indbygget nogle varmerør. Jeg går og klager over, at der er varmt og lummert jo. Men der er altså nogen, der bor i lejlighed, der er slet ikke noget varme i. Altså, jeg har ikke noget varme på min radiator med de her åndssvage varmerør. De får min lejlighed til at blive lummer og varm og indlukket altid. Fordi jeg har 15 meter varmerør. Jeg kan ikke selv styre på, om der skal være varme eller ikke på. De står bare og koger halvdelen af året her. Så der er så nogen, der har boliger, der slet ikke er noget varme i. Så bliver det altså koldt også nu. Selvom det kun er september og oktober, det ikke er varme på, så bliver det altså koldt, når der kun er 10 grader eller under 10 grader, så er det altså iskoldt. Så der er under 10 grader, og men det bliver sådan fugtigt iskoldt, jo, det kan man i hvert fald ikke. Hvis man har børn også, sådan kan man altså ikke bo sådan. Jeg synes, det er godt, at den vinterhjælpspakke, men det hjælper jo så ikke på alt muligt andet, at prisen på mad stiger og sådan noget. Så, men nu, jeg synes altså ikke, det er så voldsomt. Der er selvfølgelig noget, prisen på noget mad er stedet. Man kan altså købe en øl stadigvæk til 2,5 kroner. Så i Lidl, at en øl koster 2,5 kroner og sådan noget. Så hvis den øl stiger fra 2,5 kroner til 3 kroner, eller 3,5, så er det ikke sådan, man går fra huset hjem, så må man så være med at købe den øl der. Jeg har lige købt 10 kilo ris for 150 kroner, det synes jeg altså ikke er dyrt. Og heller ikke, hvis jeg skulle give 300 kroner for det. Eller 350, bliver nødt til at have noget mad. Men det er klart, hvis en kilo ris kommer til at koste 50 kroner eller sådan noget. Eller en dåse bønner kommer til at koste 25 kroner eller sådan noget, så får jeg jo problemer. Så. Men. Altså, jeg gør ikke noget lige nu, fordi jeg er bare ude af min gæld,
Så jeg skal ikke have mere gæld. Jeg skal ikke have mere energiregning. Jeg skal ikke have gæld til min elregning og varme og sådan noget. Jeg må forsøge at finde pengene, når min nu elregning stiger og varme og sådan noget. Jeg er nødt til at prøve at finde pengene af dem, jeg har tilbage der. Også på min kassekredit og sådan noget, fordi hver måned jeg ikke betaler. Jeg har ikke brugt penge på min kassekredit, jo, så får jeg jo et lille beløb mere ekstra til rådighed, jo. Så er det klart, når den kassekredit der er i tom igen og overtrukket minus 20, så er der ikke flere penge der. Så yes, jeg synes det er godt, at den der vinterhjælp er kommet. Så det synes jeg. Nu vil jeg gå og seng og se Netflix.